Så velkommen tilbage til DK Vlogs. Jeg vil bare sige, i dag skal vi snakke om spil og bedømme dem og give dem 1-5 stjerner. Og jeg har så mange her. Og jeg lavede en video før, hvor jeg også gjorde det samme, og viste hele mit hus. Det var altså 23 minutter, og den gad bare ikke at blive færdig. Så vi starter på en ny. Okay, det første vi har her, ikke også, at spille, det er Payday. Det er bare verdens bedste spil for mig, som jeg synes. Jeg kan bare ikke engang komme med en kommentar til det. Men jeg vil give den 5 stjerner. Så vildt synes jeg det er. Ja, det er også det, der er her nu. Og så har vi Battlefield Hardline. Ja, det er jo... Ja. Heller, jeg har ingen kommentar til nogle af de her spil, jeg har hørt. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Men ja, Battlefield Hardline får nok 4 stjerner. Ja. Så har vi The Order. Ja. Det er et meget gammelt spil. Ja. Det her får en 3 på grund af, jeg kan godt lide spillet og sådan noget. Og så The Crew. Det er racerbilspil. Det er meget fedt. Jeg har en Ferrari i det, og har gennemført spillet 4 gange. Så den får en 4 stjerne. Jeg ved godt, jeg gør det lidt hurtigt, men sådan er det. Så har vi FIFA 15. Det er et old school, når nu FIFA 17 er kommet ud, så ja. Det får en 2, og jeg kan ikke lide FIFA. Så har vi det God of War. Et vildt gammelt, klassisk, old school spil. Bedste i verden. Det samme med The Order og Payday også. Så det her, det får en 3'er. Grand Theft Auto. Det får klart en 5'er, den her, sammen med Payday'en. Klart en 5'er. Det er jo Grand Theft Auto, du kan alt muligt i det. Så er der jo også en udkode. Sjovt. Men du kan alt muligt i Grand Theft Auto. Jo. Så ja, 5 stjerner. Så er der ikke mere spil. Så har jeg også noget andet at sige. Det er jo min nabos fødselsdag i dag. De er jo først lige hjemme hos deres mor på grund af hans forældre er skilt. Så senere skal jeg måske derind. Og så giver jeg ham en anden gave til foran det som et GoPro, som jeg ikke måtte for alligevel give ham. Så ja. Skriv noget i kommentaren og sådan noget. Hvis I skriver noget... Skriv hvilken mobil I har og cover. Så vil jeg måske... Eller skriv mobil. Skriv jeres mobil. iPhone 5, 6, 7. Og der videre. Og derude. Så kan jeg måske hjælpe jer med at skaffe jer nogle covers. Og love jer. Så hvis I er med på det, skriv nogle ting i kommentaren, så mig og Rasmus kan lære. Please, gør det. I kan måske også være gæster her på YouTube med mig. Og jo, kan I se det der? Det der lige der. Lige der. Det er en ugle. Og der. Kaktusser. Fucking mange medaljer og pokaler, ikke? Ej, det er jo monster. Og så ved siden af, der har vi Jack and Jones. Jo. De sponsorerer. Jeg har alt det her tøj.
Det får Jack and Jones, jeg har fået gratis af dem. Så yes. Undtagen hatten og solbollerne. Men ja, stadig lortevejr. Så er det jo at bo videre i lortevejr, ikke også? Men jeg vil bare sige, at måske i aften kommer der en ny video ud. Måske bliver der noget chili channels der, eller nogle pranks. Ellers så taler vi bare rigtig meget. Og ellers, så der kan jeg love jer, der bliver alt muligt på den her YouTube-kanal. Alt muligt, siger jeg. Så, se!